Og nu kører vi simpelthen til og på ferie. I dag er morgen. Men jeg kommer højt til at og lige så det her. Min første dag. Min første vlog på Fli. Nu er jeg lige råbe så højt, fordi der er nogen, som der stadig sover sig. Ja, jeg har pakket. Okay, nu er jeg sådan i gang med at pakke til vores ting. Jeg har lige fået lukket min computer derovre. Ved værtshuset, så jeg er ude til. Men der er også lidt lige min. Okay, så nu er jeg simpelthen på toilettet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er til her, men ja, det er simpelthen toilettet her i vores. Ja, så toilettur. Okay, klar. Toilet. Et bed. Et spejl. Hej spejl. Jeg tror egentlig bare, det. Powerade, mere vand, kaffe, Den er. I finder dem lige, bare lige for et sikkerheds skyld. Nej, det ligger dernede. Yep. Nu må du bare lige have lidt vand. Så jeg sådan bare lige ved udsigten den. Der var en flot udsigt der derhenne, som jeg kan så lige få lov til det. Jeg tænkte lige også lidt denover. Det dejlige vand med det dejlige boje. Og så er det bare hyggehygge. Jeg bor hele vandet af. Så hov, snakker lige. Så jeg behøver at lytte sådan. Det er sådan, at jeg skal en ting. Ja, jeg har lyttet. Det sådan. Ja, nej, jeg ved ikke, hvordan det lyder. Og det var sådan, okay, der er noget. Der er også biler, så det er da egentlig ret så dejligt. Hvad har de altan? Det har vi sgu da ikke. Jamen helt ærligt. Men ja, nu går jeg bare lige back and forth. Her omkring, lige tjekker. 38. Så, ja, der skal jeg sgu ikke så meget her. Det er bare lige, vi gør bare lidt klar til tomorrow, når jeg har lyst til. Når vi skal sidde og være noget med, du ved, når vi skal sidde. Åh, fandt er du det? Her er du.
episode af måneden igen, og vi har fået noget, det har vi ikke endnu, men det fik vi i går. Jeg fik sådan en mavecrisis, jeg havde altså holdt da kæft, jeg var ondt i maven, jeg skulle godt nok lige midt i en wonderful time, hvor vi skulle sætte rundt i sovne. Og det er også for sidste dag i dag, fordi at vi skulle kun være her i 2 dage. Muligvis skal vi til Tyskland. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme det. Muligvis lidt af min kone på et biltur eller noget. Så kommer jeg muligvis lige til at vise et billede. Eller muligvis lige sådan, hvor jeg lige... Og så er der på ting, vi skal til, fordi det er ret så fedt. Men det bliver kun i morgen. Så tager vi hjem. Jeg tror, at vi kommer hjem i mellemtiden. Og så kan jeg lige keep you up med alt, hvad der er sket. Så ikke... Bare tror jeg, det er sådan, det er som en normal tur. Jeg havde nok lige et lille crisis, er det rigtigt. Og det er også i den her bil her, vi skal køre, så lige lyst til at vise nummerpladen, fordi det gør man bare ikke. Så. Men her har vi simpelthen den bil. Den skal man have galt, så det er dejligt. Okay, så. Men ses vi bare højst sandsynligt, når vi skal til Ærø. Ærø. Så når vi skal til Egeskov. Så er vi i Egeskov. Ha! Ja. Okay, der er noget hopster vand her. Og så er vi slottet derovre. Du kan se det. Ja. Vi skal ikke klippe den der. Altså, det må nok være hårdt. Tror jeg. Er det Japan eller hvad? No, you get. Sådan der, han skulle bare lige miste sit ben her, ikke? Jo. Det der er lige en lille guldklump. Men det er lige ved siden af tårnet, så... Øj, mand. Så er det fucking DeLorean, mand. Jeg tror ikke mange af dem her i verden mere. Jeg tror ikke engang, der er nogen med den her i verden mere. Jeg ved det ikke. Okay, så nu er jeg simpelthen kommet hjem fra ferien. Så jeg lige redigerer vloggen. Og nu er jeg nået til sidste klip. Men jeg sidder altså sådan op. Hvad er det? Det var nok lidt forfærdeligt. Tror jeg, ved det ikke. Så behøver jeg ikke gå igennem det misery igen. Væk med det pis. Så nu kan jeg bare gå der. Prøv at. Pis. Nå. Og nu kommer der ingen irriterende lyd, håber jeg. For ellers. You have cursed my camera. Men jeg har bare sige tusind tak, fordi jeg gad se den her vlog. Det er simpelthen min første vlog. Var fra
fra den her kanal. Jeg er simpelthen skidetræt lige nu, fordi jeg er kommet hjem fra to ferier, og jeg sidder lige nu med tyggegummi, og det gør mit video. Og ja. Jeg håber også, at I kunne lide den her video. Hvis I godt kunne lide den her video, husk at huske at like den her video. Hvis I godt kan lide min content, så skal I subscribe til min kanal. Og tryk op klar. Og tryk også klokken, så I får notifikationer af næste gang, jeg lægger en ny video. Så ses vi bare senere. Hej hej.